Fremad, Sandy! Til Paris! Kom så! Hele mit liv har jeg drømt om at nå hertil. Jeg er her for at slutte mig til jer. Tillad mig at kæmpe ved jeres side. Kardinalen vil starte en krig mellem Frankrig og England, så han kan styre hele Europa. Han kan bare prøve. Det skal jeg nok forhindre. Muskevorser! En for alle! Og alle for en! D'Artagnan og de tre muskevorser kommer i biografen.